Halløjse sammen, og velkommen til en episode mere Ostecraft. Det er det episode 36, tror jeg nok. Jeg er ikke sikker. Det er i hvert fald episoden efter lige sidste episode. Den er optaget lige bagefter. Og vi spiller ind på Ostecraft i dag. Ligesom sidste episode. Der spillede vi også ind på Ostecraft. Og jeg tror, vi går i gang med at lave min villager elevator. Jeg har is. Jeg har ikke en silk touch pickaxe, men jeg har en silk touch skål. Og så har han ikke enchantet en, som jeg bare regner med at sætte sammen med på et tidspunkt. Når den der, den mangler nok. Men det vil være lidt spild nu. Men jeg har den her Fortune 3. Og så har jeg den her Fortune 2. Den har ikke andet end Fortune 3. Jeg kan ikke huske, hvor jeg har. Er det ikke hyldes? Jeg tror, jeg hyldes det her. Det er sgu da ikke min. What the fuck? Ligger begge mine ikke her? Næh. Jo, jeg har den her. Som jeg regner med at sætte sammen med. Med den her. Fordi så får jeg den på Fortune 3 nemlig. Fordi de begge to var Fortune 2. Den har dog efficiency 4. Jeg tror, det er faktisk min. Jo, det er min. Det er det. Men ja. Jeg regner med at lave min village elevator. Og is, det har Jonas har en isfarm. Plus jeg har allerede lidt. Og jeg har den her sættet skovl jo. Så det er sgu dejligt nok. Men ja, jeg dumper alt min cobblestone. I hvert fald lige så jeg har en stak tilbage. Sådan. Og så tager jeg noget dødt. Og så spiser jeg det. Sådan. Og så går du ud og bygge. Jeg skal bare bygge. Og jeg skal lige finde ud af, hvor jeg skal lave den præcis. Hvis jeg kommer til at lave den en skæv. Jeg skal måske først lave beholderen deroppe. Det gør jeg. Nå, nu er en fakkel. Der, jeg kan også lige vise jer her der, hvor villageren får sådan en luft. Han er ikke lige ude lige nu, er han? Næh, det er det ikke. Men jeg skal lige have lavet beholderen først nok. Super smart. Så bare en stak glas med op, og så laver den ud af noget glas. Jeg skal også have sat dørene faktisk. Okay, så jeg skal ikke lave elevatoren endnu. Glem hvad jeg sagde med at lave elevatoren. Fordi det bliver ikke endnu. Så jeg skal have lavet nogle døre. Hvilket hvis jeg skal fælde træ? Eller jeg kunne stjæle noget fra hvad hedder han? Han hedder Justy. Jeg tager bare en stak saplings. Så går jeg ud og planter dem. Og så kan jeg bare gå til, savannen. Og så og fælde nogle. Imens jeg har bare plantet nogle her. Så når jeg så kommer tilbage igen, så kan jeg fælde nogle flere. Hvor meget har min økse? Den er stadig meget endnu. Så det skal jeg ikke tænke på. Ja, jeg skal virkelig have styr på mine tools. Fordi de er lidt fucked. Så jeg har den her, som er sådan Fortune 2 efficiency 4. Og så den her, som er Fortune 3, men ikke har noget unbreaking eller noget. Jeg skal lige have styr på dem sådan ordentligt. Men det er ikke altid lige. Jeg har ikke rigtig styr på, hvad jeg har og hvad jeg ikke har. Og hvad for nogle chance det er, min pickaxe har. Så man skal også lige ordentligt styr på et tidspunkt. I få dem ordentlige. Men ja, jeg tror ikke jeg har noget bone meal. Men jeg ved ikke, på et tidspunkt der skal jeg lige have set, hvordan man laver sådan et måske et andet mobspawner design end det jeg plejer at lave. Fordi det jeg plejer at lave, det fylder af helvede til. Det skal jeg lige have søgt op på YouTube, hvordan man gør. Eller kan få Jonas til at hjælpe mig. Det ved jeg ikke, jeg tror bare jeg søger på YouTube. Og så lærer jeg det udenad. Ligesom min supersmelter. Min supersmelter den skal også bygge på et tidspunkt. Jeg tror bare at på et eller andet tidspunkt, jeg ved ikke om off-cam, eller i næste episode, eller et eller andet, jeg skal snart til seng, så jeg skal sådan tidligt op i morgen og alt muligt. Men jeg tror, i morgen, når jeg kommer til at optage igen, jeg har optaget to episoder i dag. Og jeg skal til at optage mere, for det er fucking langt, så det var siden, da jeg var hende og hende hunden, og slimeballs. Den vej der. Så det var der i sidste optog, det var noget tid siden. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg også sidste optog den sidste episode, men det er noget shit siden, tror jeg. Eller er det? Altså sidste episode, det opstod selvfølgelig i dag, men episoden før det. Altså min session før det, agtigt kan man jo nærmere sige. Se nu, fjerner det der sand jo. Det ved det ikke. Ja, det skal jeg ikke. Jeg skal bare lige fikse det, der dødt der. Sikkert patte eller sådan eller andet, eller fugte eller sute eller et eller andet. Jeg ved det ikke. Jeg vil gerne find out. Vi har et logblok på serveren, og det kommer heller ikke til at have. Fordi du skal have en MySoul account. Og det giver jeg ikke. Plus der skal ikke være sådan nogle plugins på. Det synes jeg ikke det. Altså
Det skal jo være en vaniljesøber, altså det skal det bare. Det er lidt som pointen med Ostecraft, det, altså alt det der lockblock og efficient, hvad fanden hedder det? Det hedder MCMMO, det skal der heller ikke på, fandme nej. Det er altså, det er et fedt plug in, men altså det er et fedt plug in, men det ændrer bare gameplayet, altså gameplayet bliver noget helt andet. Altså alt, men når du miner og hugger træer, så kan du fælde træer hurtigt og superbreak og alt det der. Altså, det er bare ikke så godt, altså, jeg ved ikke. Det er et fedt plugin, det er et fedt koncept. Men så bare ikke, det passer bare, det skal ikke være på en SMP, for det skal det bare ikke. Så, men ja, jeg tror jeg begynder at løbe over mod savannen. Og det er altid godt lige han. Jeg tror jeg vil have den her cobblestone stack på mig standard. Bare for altid godt at have blokke. Altså så står man der, og så har man ikke nogen blokke, og så tænker man, hvorfor fuck har jeg ikke nogen blokke på mig? Så det er egentlig altid godt at have en stack blokke. Jeg har også masser af med. Det mangler jeg fandme ikke. Jeg har min kofarm, og den er bare, altså den er god. Jeg kan da fodre, og nogle gange så kommer Jonas bare sådan, jeg er med, og Justy han bruger også mit mad nogle gange, fordi hans kofarm den er sådan meget lille lige nu. Der er sådan, hvad er det, 5 køer, tror jeg, han sagde, et eller andet, fordi at, Hylgård, han var også over at dræbe nogen, og så dræbte Justy Hylgård, så blev han mega sur, og så, det var så grunden til, at vi tog hans ting og gemte dem. Fuck, jeg fik et chok. Og så, så gav vi ham så tingene igen på et tidspunkt, eller vi sagde sådan nogenlunde, hvor det var, jern, nice. Men så sagde vi så sådan nogenlunde, hvor tingene var, og så fandt han dem så. Fordi jeg drab ned i ørkenen, ned under noget sand, ved siden af mit hus. Men og så sådan tænkte vi, okay, nu stopper vi igen. Og så stod jeg og, hvad fuck sker der for de her baby-zombier? Så stod vi og, så stod jeg sådan og legede lidt i min, min havn. Og så kommer Hylgård og bare begynder at slå til mig, bare sådan, så fuck det af. Og så begynder han at løbe væk. Så kommer han så tilbage igen noget tid senere, hvad for en vej var det at løbe? Det skal jeg sgu ikke huske. Lortezombie! Så kommer han tilbage noget tid senere. Er det ikke vist? Så kommer han tilbage noget tid senere, på grund af at skrive sådan et skilt i mit hus, hvor der står sådan et eller andet, jeg kan ikke huske, hvad det stod, Ustes, et eller andet sutter pik, eller sådan noget på patte, eller sådan noget. Og så står jeg, lige og læser, hvad han har skrevet. Og så begyndte jeg at gøre det. Så løber Hylgård. Og så siger jeg bare sådan, okay, Patte, hvis du finder Hylgård, dræb ham. Og hvad fuck er det her? Hvad hus er det? Det er nok Cookies. Cookie er også kommet ind på serveren. Der var han ikke. Han er ikke optaget så meget nu. Dø. Men han er ikke optaget så meget nu. For jeg gider ikke have det en. Brian, jeg vil ikke smide min sapling. Det er god. Nej, okay. Men han er ikke optaget sådan noget herinde endnu. Det håber jeg på, at han gør på et tidspunkt, ellers så bliver han smidt ud igen. For der er en server, som man skal optage på. 200 minus 200. Er det så 200 minus 250? Men 200 minus 250. Oste. Ja, okay, hvorfor er caps på? Oste. Nå. Nå, men han bor i hvert fald i savannen, så det er jo dejligt nok. For satan! Nå. Så bare varm eller alt muligt. Men jeg skal tidligt op i morgen og tidligere sted. Han bare fældet alle træerne, mand! Ellers er det også mig, der har gjort det. Det er nok mig, der har gjort det. Og køer. Og kyllinger. Nå, jeg tager herover og så fælder jeg nogle træer. Fordi jeg skal bruge træ til at lave dørene til min villager farm, som hedder en ejengulvet farm. Jeg skal også have sat hoppers i min autofarm. Min autofarm, ikke også? Den er skrald lige nu. Der er ikke hoppers i, den er kun tre lag. Altså, den er skrald. Justy går og høster den hele tiden, når den ikke engang er færdig groet. Altså, den er skrald. Den er skrald. Ligesom Patte. Hvad? Jeg sagde noget. Men ja, der er mange ting, jeg skal have gjort, for
Altså, jeg har sgu været lidt doven herinde. Det kan jeg sgu ikke rigtig komme udenom. Jeg har været virkelig doven herinde med at lave mine ting. Jeg har arbejdet virkelig langsomt. Jeg har allerede spillet. Altså, jeg har spillet herinde i næsten 3 dage. Og jeg har lavet det indtil videre. Altså, jeg er ikke engang... Jeg er først lige gået i gang med min... Og jeg har villagers i et stykke tid nu. Så jeg har sgu været lidt doven herinde. Det kan jeg sgu ikke rigtig komme udenom, men det er sgu lige mig. Hvad fuck er det her? Her er sgu en lille Revoin. Og Kasper V2, som hedder... Er det ikke Kasper? Kaninen Kasper, er det ikke sådan det var? Jo, det var Dogs Kanin. Der er spawn. Right der, hvorfor tog jeg egentlig? Hvor er jeg dum? Hvorfor gik jeg ikke bare... Jeg kunne gå til nederportalen. Til min nederportal. Gå til spawn. Og så var jeg altså vandet. Nå, men så er det i hvert fald en nem måde at komme hjem på, egentlig. Det er faktisk, det tænker jeg ikke over. Deroppe bor Hylle. Han spiller heller ikke så meget inden, egentlig. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror, det er fordi, altså... Patty behandler ham sgu ikke rigtig særlig godt, og... Okay, jeg ved ikke, om jeg vil sige, at jeg behandler ham specielt godt, men... Altså, Patty, han er bare sådan... Dripper ham bare. Men jeg skal bare fjælde alle de her træer. Så det gør vi. Det gør vi bare for solen i øjnene og det hele. Det er så dejligt. Så på en måde så er det irriterende, på en måde så ser det også fucking lækkert ud. Altså det giver det der dejlige twist til Minecraft. Altså det, jeg kan ikke rigtig så godt lide specs mere. Og jeg stammer i helvede til. Nej, det er ikke blevet godt om det. Jeg kan ikke rigtig så godt lide specs mere. Men shaders, altså det er bare lækkert. Altså det er det bare. Det er bare lækkert. Og nu der er Patte, jeg skal gentage mig selv. Men altså specs, det, jeg synes ikke rigtig om det. Men shaders og specs soundpack, jeg kan godt lide lyden i specs, det elsker jeg. Altså specs soundpack, det er gud i Minecraft form. Altså, det er fandme lækker. Men ja, så det er i. Men ja, jeg er på, lige nu som jeg optager den her video, der er på 315 subs, hvilket er dejligt. Jeg ved ikke, hvornår den her video kommer ud. Det er episode 35, tror jeg. Lige pt. Har jeg uploadet episode... Hvad? Har jeg ikke lige uploadet episode 14? Jo. Til jer, der sidder og ser den her video nu. Jeg har lige tidligere i dag uploadet Mountain Dew Challenge. Der Jonas og Doc var hjemme med mig. Der optog vi sådan en Mountain Dew Challenge. Det har jeg lige uploadet i dag, sådan tidligere i dag. Så det er sådan så langt foran jeg. Hvis jeg så går ind og kigger på min YouTube-kanal, og så står der sådan for... så lang tid siden uploadede han en video, så kan I se hvor langt jeg er foran. Jeg tror, ja, det er jo så sådan omkring, hvad, 30 episoder, det ved jeg ikke, i hvert fald 20 episoder nok, det er omkring cirka. Jeg tror det er episode 5 eller 36. Jeg tror det faktisk det er 36 episoder, det her. Ja, det er det sgu nok. Se det titlen. Det er faktisk heller ikke sikkert, det er rigtigt, fordi nogle gange så fucker jeg også op i at lave mine titler. Så fordi at jeg har skrevet et eller andet forkert, og så bliver jeg ved med at skrive dem forkert, fordi jeg bare kigger efter den nyeste. Så hvis jeg har skrevet et eller andet forkert et eller andet sted, så bliver det ved med at være sådan en episode fucked. Men nogle gange så kan jeg bare tjekke ind i min playlist, for eksempel. Ind i min playlist, for får jeg hver Ostecraft episode, den får jeg til en playlist. Så kan jeg tjekke, for eksempel hvis jeg ved, jeg har uploadet, for eksempel, hvis nu vi siger, jeg har uploadet 35 episoder. Hvis der så for eksempel står... i playlisten, at der så står 34 videoer i playlisten, så ved jeg, at der er noget galt. Så på den måde kan jeg jo ligesom finde ud af det, men det kræver, at jeg har uploadet dem. Eller jeg kan også bare sådan markere alle Ostecraft-episoderne, og så se den nyeste, for eksempel den er 36, og så hvis der står 35 elementer markeret, så kan jeg jo ligesom også se, at der er noget galt der. Men ja, det skulle være det her. Men ja, nogle gange får jeg lidt op i det. Minecraft Story Mode, det er et fedt spil. Life is Strange episode 5, der er også lige kommet ud. Det skal jeg spille noget af. Det har jeg nok allerede gjort, når den her episode kommer ud. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg er virkelig doven med sådan noget. Altså, det er sådan, jeg skal have det optaget, og så får jeg det aldrig gjort. Min Minecraft Mode, det er alligevel stadig sådan taget over. Altså, jeg spiller også inde på Ostecraft hver dag. Jeg får bare ikke optaget så meget herinde, og jeg får heller ikke lavet så meget herinde. Men jeg spiller på Ostecraft hver dag. Faktisk hver gang jeg kommer hjem fra skolen, så snakker med Jonas, og så begynder jeg at spille på Ostecraft. Vi har optaget 14 minutter, så er der stadig lige 6 minutter tilbage af episoden. Men
Men ja, det er fedt med Premiere Pro CC, fordi jeg har ikke købt det, jeg har bare flagget det, som jeg sagde i sidste episode også. Ja, så min video endelig kan være 60 fps, fordi jeg gerne ville lave 60 fps, men det kunne Camtasia ikke. Der er max 30, hvilket er lidt skrald, men så Camtasia, det er godt for nybegyndere. Det er bare ikke godt, når du gerne vil have sådan, altså, ja, det er ok, og det er godt for nybegyndere, det er nemt at finde ud af at bruge, altså jeg lærte det på hvad? Altså nu vil jeg ikke lige sige, at efter den første uge, at jeg var god til at redigere i video, men altså, det kan mere end Movie Maker. Det koster så også penge, men der havde bare cracket det. Men ja, det er godt til nybegyndere. Jeg ved ikke, hvor meget det koster, jeg crackede det bare. Selvom jeg da sagde til nogen, at jeg havde sådan, har du købt, kan man sige, ja, det har jeg, ja, selvom jeg havde cracket det. Men ja, jeg tror, jeg løber hjem. Nej, hvorfor gør jeg det? Det er der ingen grund til, fordi det bliver nat. Jo, så tror jeg, jeg løber hjem og sover, og så er det bare tilbage igen. Ja, det gør jeg sgu. Måske lige ligger noget træet. Se om træet er færdiggroet derhjemme. Det tror jeg nok ikke, fordi det er nok ikke loaded chance det. Det her, det skal fjernes på et tidspunkt. Men jeg ved ikke, om jeg synes, altså, spawn er ikke det pæneste, men okay, who cares, det er et spawn, altså. Vi har sgu da en spawn, det vidste jeg ikke engang. Der er ikke engang mærke til det egentlig, Og så kommer Ender Dragon ikke nok til at stå her, det ved jeg sgu ikke. Men ja, jeg kan også lige vise jer, hvordan spawnen ser ud, det ved jeg ikke, om jeg har vist også. Der er regler. Regel 1, ingen grief. Regel 2, snak nu pænt. Regel 3, du skal optage herindefra. Regel 4, du skal spise numse en gang om dagen. Regel 5, spis ikke vores støt. Regel 6, man må kun man må kun pranke en gang om måneden. Regel 7, jo, det er en hjort. Regel 8, ingen x-ray, kun x-ray. Det er nogle seriøse regler, det synes jeg. Spillere, The Choice Go Employ, Dr. Jonasay, Patrick.dk, Hylgaard Gaming, Justice, som slutter Marks pick på Patte. Nå nej, Patte har jo ikke en. Det var fordi Hylgaard var fucking sur på Justy, på grund af at det der med Hylgaard gik hen og begyndte at dræbe hans køer, og så dræbte Justy Hylgaard, og så gik han hen og skrev det her. Cookie, og Curlove Productions og Doc Pipchen. Men jeg ved rigtig, Cookie har ikke rigtig optaget herindfra endnu, så hvis ikke han sådan begynder at optage, så bliver det ligesom TT, og så jeg tror Max, hvis ikke han har optaget, lagt en video ud på hans YouTube-kanal, jeg tror han hedder Cookie på YouTube, tror jeg. Hvis ikke han, ligger noget op sådan inden for de næste par uger eller sådan noget, så tror jeg, sådan smider ham ud igen. Selvom han er en af mine venner, så det er en YouTube-server. Så kan han ikke være bekendt og ikke optage. Så den her med tilbage, så smider den i overhovedet, den bare sådan despawner. Så gør jeg et eller andet, men jeg er sjov lige. Derhjemme i hvert fald. Jeg ved ikke, serveren er lidt langsom, når det går med at teleporte igennem dimensioner. Det er lidt irriterende, men det må man sgu leve med. Ja. Og så job I tilbage igen. Så job I tilbage igen, Jokum. Jeg skal sådan plante nogle træer i savannen. Okay, jeg ved ikke hvorfor første gang, at jeg ikke bare gik igennem netherhoppen, for at komme til savannen. Det er mega nice, det lyser med, når du har torches i hånden. Det er mega nice. Nice plus. Det er også dejligt med OBS, efter jeg skiftede til OBS i forhold til Fraps. At jeg kan se, hvor lang tid jeg er optaget. Jeg kan se, jeg er optaget 18 minutter, så vi kan nok ikke nå at fælde meget mere træ, men det er da lige meget, det, nej. Nej, okay, i den, nej, okay, nej, okay. Ja, det er lidt lige meget, det er ikke lige meget, men altså, jeg tror også, jeg har nok træ til at lave det der par døre, men nu er jeg træt af at mangle træ, så nu kan jeg lige så godt bare begynde at fælde en masse. Jeg kan lige så godt bare, jeg tror, jeg sætter mig ned i morgen, måske når jeg kommer hjem fra skole. Jeg fik klokken 2 i morgen. Det er torsdag i morgen, ja. Torsdag den 22. oktober er det, som jeg, det er den 21. oktober, som jeg optager den her video, men i morgen, der er det torsdag den 22. oktober. Hvilket vil sige, også for Black Widow i morgen, der står i hvert fald den tidligste leveringsdato. Og så en anden fejl med eBay også, det skal jeg lige fortælle jer, til jer der shopper på eBay, hvis I overhovedet har set så langt i den her video, det er I nok, hvis I hører hvad jeg siger lige nu. Hvis I er, der shopper på eBay, hvis I har en konto på eBay, så I kan lige så godt lade være med at bruge den. I hvert fald til når I bestiller noget, fordi
Der er sådan en fejl i eBay, at når du opretter din konto, så skriver du alle dine kontaktoplysninger ind, hvor din adresse, hvor du bor henne, alt det der, når du opretter din konto på eBay. Når du så bestiller noget på eBay, og du er logget ind på din konto, så tænker den, okay, jeg bruger din adresse. Det er selvfølgelig, ja, okay, det er fint nok. Problemet er bare, at den ikke tager vejnummeret med. Den skriver ikke vejnummeret. Den tager, hvad hedder det, min gadenavn, min by, mit postnummer, mit alt det der, vejnavnet. Men vejnummeret, det tager den ikke med. Så jeg har bestilt mit Black Widow til Erantisvej 0. Fordi den ikke har taget det med. Selvom at der er oprettet min eBay-konto, der kan jeg tydeligt huske, at jeg indtastede alle informationerne, inklusive vejnummer. Men det tager den ikke med, når du bestiller noget med din eBay-konto. Jeg ved ikke, om det bare er en ting, som den ikke viser. In case der er nogen, der får fat i din mail, så ved de ikke, hvad for et hus du bor på den vej. Eller om det faktisk er et problem, fordi der står både fra den mail, jeg fik fra eBay. Der står der Erantisvej, og så står der bare ikke noget nummer. Og den mail, jeg fik fra firmaet, de sendte mig også en mail. Der står der bare Erantisvej 0. Og ja, det er Erantisvej, jeg bor på. Jeg er ikke sådan en, der... Altså, det er egentlig i princippet ikke så hemmeligt, hvor jeg bor. Altså, I er velkommen til at bestille pizza. I kommer bare forbi, sådan midt i det hele. Men det bliver jeg ikke så glad for, og så ringer bare 112, men altså, I kommer bare, nej, men jeg ved ikke rigtigt, altså, måske næste gang jeg flytter, jeg ved ikke hvornår det bliver, så tror jeg, at jeg vil begynde at holde det hemmeligt, men nu er det allerede derude jo, det står både ind på min hjemmeside, fordi det skal det, når det er en forretning, du har, så tror jeg, jeg vil holde det sådan lidt mere, konkret, men ja, det står inde på design armbånd, fordi det skal det, når det er en virksomhed. Så men ja. Hvor langt har vi optaget? Vi har optaget 20 minutter, tror jeg. Det har vi da også, 21 minutter og 50 sekunder. Så hvis I i hvert fald håber, at I nyder den video, please like, comment og subscribe, og husk alt det der med eBay og sådan noget. Lad være med at bruge din eBay-konto, når du bestiller noget inde på eBay. Så bare, skriv din ting, informationer i stedet for. Bare så er du sikker på, at det kommer til det rigtige sted. Fordi det er lidt i tvivl om, nemlig. Men jeg i hvert fald håber, at noget video, please like, comment og subscribe. Og husk at patte. Ja, blå. Peace.